I spillet lytter børnene til hens og dyrelyde, gætter det rigtige dyr og lærer om fugle, pattedyr og gårdens dyr. Når spillet er startet, får man det første spørgsmål og kan vælge at gætte dyret med det samme. Man kan få spørgsmålet gentaget med gentagbrikken. Jeg er altædende, men jeg spiser altså ikke metaldåser. Ønsker man mere hjælp, kan man høre dyrets lyd med dyrelydbrikken. Hvis man gætter rigtigt, bliver brikken liggende. Ellers kastes den af, og man må gætte igen. Når man har fundet det rigtige dyr, kan brikken fjernes, og man får det næste spørgsmål. Jeg kan flyve, men er mest i vandet. Spillet træner lytteevne, logik og naturforståelse og giver masser af sjov aha-oplevelser undervejs.